Hej, velkommen til den her video. I dag så skal vi åbne nogle surprise poser igen. Og det glæder vi os til. Hvis I nu er i tvivl, hvor min våben det er i tv-butikken. Lad os bare komme i gang med videoen. Ja, lad os starte. Okay. Sten, saks, papir nu. Ja, jeg starter så. Lukker øjnene, og så dykker jeg ned, og så tager den her op. Jeg har fundet et balancespil. Det ved jeg ikke, hvad det er. Der er noget af det. Sådan et hoved. To hoveder nede i teksten. Ja, okay. Du prøver den. Så. Det er Jeg åbner en liste med vandspray. Lad os lige se, hvad det er. Det er sådan en papel-lignende ting. Den kom ind. Skal jeg prøve den? Ej, lad os bare vente lidt. Okay. Jeg vil altid prøve at efter. Der skal man. Det er sådan en underlig dims her. Bodies! Kan I den her? Jo. Ja, så god. Så kan du finde et sted at lægge dine ting. Okay. Nu er det min tur. Så finder jeg bare den size. Og så... Okay, den kan overhovedet ikke komme op. Kom nu, kom nu. Okay, jeg kan ærligt sagt ikke gøre. Nej, jeg tror, jeg har den. Er det en fællesskærm eller hvad? Nej, det er ikke en falskarm. Det er sådan en... Ej! Det er sådan en seledims. Sådan noget der. En sele. Nu prøv at se, hvad jeg har fået. Nu har jeg fået den samme ting, som Lauten fik. Ja, sådan et... Sådan et balancespil. Ja, det var slet ikke fordi, der var noget... Nej. Så er det min tur. Yeah. Det er en... Hvad pokker er det? Det er sådan noget der. Au, for helvede. Det er et paskopper. Okay, det er sådan et paskopper. Som man kan ude på sit pas. Når man så den. Jeg har det der design. Lad mig lige åbne den. Okay. Jeg har fået sådan en her. Sådan en sej en der. Ja, den skal I prøve. Lad os se den. Jeg skal også. Det er min. Ja. Jeg gør det. Jeg kan godt. Okay. Der er mange. Masker. Det vil jeg ikke. Jeg vil gerne se. Okay. Se, det er... Det skal slet ikke, det der. Okay, Jacob, lad os komme videre i teksten. Den her tager jeg på i hele YouTube. Så vi kan se, at der er en ting tilbage med i min. For helvede. Det er en... Jeg skal lige se, hvad det der er. Det er sådan en... Det er sådan en IQ-spil.
skal jeg tror, jeg ved ikke, jeg tror, den skal... Men jeg tror godt, jeg, det er sådan noget, hvor man skal prøve at stille den her ud. Det er altså ekstremt svært. Prøv at se, I kan se, hvordan den her den er samlet. Så den er sådan, den bliver svær. Hvad? Jakob, du smider tingene på gulvet. Hvad? Jakob, han har fået sådan noget magisk show. 15 kroner koster et lange. Nej. Hvad? Det ved jeg ikke, hvad. Åh, du skal ikke smide med mine ting. Jeg smider ikke. Prøv at se, hvad det her. Men så har vi vel heller ikke flere ting. Jeg går lige op og planer noget. Jeg tænker, det var det for den her video. Jakob? Ja. Til at runde af. Okay. What up? Vi ses i vores næste video. Og så har vi ikke andet at sige end PAY!